Inden vi kommer for godt i gang, vil jeg bare lige sige, at den her video, den er for sjov. Men jeg ved, du vil kunne lide den, siger jeg. Hvad fanden, mand? Så er vi kraftedeme tilbage. Så skal vi kraftedeme gank nogle noobs, mand. Kører bare lige med en pistol. Bare sådan lige hurtigt. Der er nogen her, mand. Hvad fuck? What the fuck? Kæft, mand, vi vandt. Fuck! Fuck yeah! Yeah. Fra Danmark. Your back, what's your back? Oh, vi kræfter med knæppe nogle noobs, mand. Pussies. Og jeg er professionale, og jeg kan ikke finde skid. Sector clear. Chilling bullet. Fuck! Nå, men tak fordi I gad at kigge med. Det var en lidt kort video, men